kunne bare lige for dagens kamp. Det er faktisk meget godt lille sted. Godt nok ikke søgt. Der er godt bad. Nej, ja. Afsides. Stille og roligt. Meget få dyr. Er det der stikker? Og de andre. Ingen elge. Hvor mange er stadig, jeg kan se? Ja, hvor mange er stadig, jeg kan se efter... Ja, ikke det liv. Jeg har ikke set levende elge nu i Sverige. Godt for nok en dag. Så nu skal vi til Kyrket. Var en naturcamping. Sidste sted på turen. Og jeg måtte lige skulle lige genvej for at komme lidt hurtigere ned. Lige nu siger den, der er 4 timer lige så. Så vi så på en vigtig vej, ikke på motorvej. Så må vi se, hvordan det går. Det er ordentligt bold. Jeg har billedet af klokken her. Der laver fans toast. Kæft, det er godt. Nu kommer det nok der røg. Vildt.